Jeg har dummet mig skide meget. Jeg har altid været røvdårlig til tal. Og så går det hverken værre eller... Okay. Hey, ho, ho, ho! Gratis jule-DVD. Kom godt afsted. Fuck, mand. Ja, altså... Det, der gik galt, det var egentlig... I'm calling about the wedding show on DVD. Wedding? Congratulations. No, it's a show about a wedding. Just a show? The cover is just a... it's a woman on top of me. I do not do porn. No, it's not porn. It's no... It's porn. It's only jokes. Just jokes. How many? Yeah, I need 10... 10,000 DVD. How many? 10,000, yes. How many? If 4 zeros plus 1. 10,000? Yeah, plus 10,000, yes. And 10,000? As a thousands times 10? 10,000 plus 1? Yeah, we talked about this like a million times now. Million? Yeah. Very good. Good? Yes, good day. Siden bryllups-DVD, eller hvad? Jeg laver noget stand-up, ikke? Ja, kendt, eller hvad? Faktisk, ja, eller det åbenbart ikke, men... Nå. Ja, men ja. Så det er den palle her... Det er rigtigt, det er den her palle. Og den palle bagved. Og nå. De to, der står bagved der. Og så de der, hvad er det, 16 ned, og så alle dem, der er stablet ned på den dernede. Jonathans Bang. 1 million DVD'er. Nej, men det skal der ikke være. Der skal ikke være, der skal være 10.000. Vil du ikke godt forstå, så skriver jeg? Ja, men ja, du kan godt forstå, at jeg ikke kan skrive under. Nej, du bliver nødt til at skrive under. Okay, nu synes skriv! Ja, nu. Ja, ja, nu bliver det bare meget ubehageligt, synes jeg. Ja, men det bliver jeg jo nødt til. Super. Ja. Dejligt. Julegaver for helvede. Ja, julegaver, ja. Det er en glimrende julegave. Jeg har bare ikke... Det er for en kasse hver, hele familien. Ja. Hvis du altså har en familie på... 600.000 mennesker. Altså, jeg ved ikke engang, om jeg kan nå at komme af med dem inden jul, altså. Folk er super skeptiske, så snart noget er gratis, jeg ved ikke. Se, de går forbi, ikke? Ej, kraftedeme. Ho, ho, ho! Det er jule! Det er nisse! Hey, det er ikke sådan noget liderlig nisse! Kom tilbage! Der sker ikke noget! Kom nu! Hey! Åh! Oh.